Hej sammen, og velkommen til den her YouTube-video, mand! I dag, der skal Ville spille sammen med mig, Bojan Selendi Markovic og Thomas Tog. Vi skal spille noget GTA, hvad så? Bojan, hvad? Jeg vil ikke skifte tilbage til din skole. Hvorfor? Fordi det ville være alt for ægget eller sådan noget shit. Men Bo, du kan jo ikke komme ind på en anden skole, du bor jo kun tæt på Hillerød. Hvorfor har du sagt, det var for ægget? Hallo, Vilas, nu fucking tilføjer du den gruppe på min computer. Nu tager du bare stille, lille Thomas. Thomas Tissemann, vi er i gang med at lave en YouTube-video. Ja, ligesom. Vi optager ligesom, altså. For helvede, Thomas. Din dum fjolle går i. Thomas, har du noget at sige i vores nye YouTube-video? Thomas. Kukke, Luke. Åben, add mig til gruppen, eller jeg blogger jer begge to. Hvad for en gruppe? Det gør du så ikke. Ej, hvad hedder du, bro? Det er sådan adder mig. Ej, alle sammen, subscribe lige til min nye TikTok, der hedder Waitersko 1. Og så like lige den med superstaren. Tak. Og så også lige følg min Instagram, børnetalenti, og så også lige, så ja, så hvis I ser mig ikke, så giv mig lige nogle penge, okay? Fordi jeg er sådan en bro. Ej, hvad hed, Milias, hvad hed? Vilas, hvad er den der app, hvor man kunne tjene patter? Sig lige hej til din mor for mig. Hej. Vilas, sig hej. Vilas, sig hej for mig. Det er fordi, at Vilas han ikke ville have, at vi skulle komme hjem til jer, fordi... Hallo, du siger dit... Nej, vent, Vilas han ikke har hørt. Vilas, du sagde, at vi ikke måtte komme. Nej, vi skal ikke! Men Vilas, jeg kommer gerne, hvis jeg må. Add mig til den skide gruppe. Hvad hedder du, Thomas? Åh, to sæk, bror, mand. Hvad sagde din mor, Vilas? Så vi er ikke bare at snakke, hvis du bliver ved med at tale om det der. Okay, du ved jo godt, hvad der kommer til at ske. Ja. Men jeg nåede ikke at se koden, din dumme patsker. Jeg nåede ikke at se koden. Jeg nåede ikke at se koden, bro. Hallo? Jeg nåede ikke at se koden. Ej. Hvad står der? 9 4. Villa, skal vi komme over til dig nu? Ja. Nu er vi godt. Ja, men du skal lige finde... Hvor er det, han dør, ham der drenger? Ja, det er sådan, hjælp! Okay, hallo. Tudvig, jeg spørger lige min mor. Jeg er meget af den Vilas, skru ned for dit lort, eller jeg slår dig ihjel. Vilas, vi kommer. Vilas, vi kommer bare i morgen. I dag passer ikke særlig godt. Nej! Nej! Jeg hedder det her lort. Vi er så vores til dig.
from my way. Og ned for dit lort, Villas. Jo, det er alt for højt. Okay, nu skal jeg bruge en gang. Tak. Bare, jeg kommer ikke, brødder. Altså, jeg tænker, skøjtning. Hallo? Du har lige fået en kode. Umuligt at køre bus. Jeg skal være 301 i downtown der. Hvad siger du, brødte? Spiller I RP? Hvad er det? Bo, hvordan gør du det? Hvad fuck er det, bro? Bo, hvad er det? Er det online? Er det online? Jeg skal et mixed rubber. Thomas, er du over til middags? Nej. Det er fucking sent. Jeg har kamp i morgen. Men altså, Villas. Umuligt, vi gerne måtte. Jeg må sgu da godt. Altså, jeg har været hjemme til Villas kl. 11, hvor jeg så har cyklet hjem. Det er ikke rigtigt. Men jeg må ikke engang tage hen til min kæreste i Græsted. Det må jeg simpelthen ikke. Bro, fuck, hun er grim, bro. Nej, hun er ikke. Jo, bro, hun har fucking mange bumser, bro. Det er jo bare fordi, hun er dårlig til at lægge make-up'en på. Be yourself instead of being late. If a woman chops the remote to her, right? Feels like a more focus game. Vand lige, gutter. Hallo? Hvad skulle Thomas? Flyt dig nu for helvede, der er polis! Utgut! Umut! Umut, min lille ven! Hey, which one of my skills is required? Hvad betyder det post? Nej, mit lukker stadig. Tom, tager du hjem og sviles nu? Nej, det går stadigvæk ikke. Hvad med klokken 2 om morgenen? Nej, jeg går ikke. Kom nu, Tom. Men hvad skal vi så lave i stedet? Vi kan lave party. Altså, så skal vi fandme også drikke cola, hvis jeg tager dig hen. Jamen, Boten. Ja, men du kommer sikkert ikke til at tage noget, Villas. Villas, du tager en saftevand.
Ej, det er bare sjovt. Du tager en Haribo sodavand. Ja, hun har. Du tager en øl 0% alkohol, prøv. Thomas, send mig. Hvem er det? Hvem er det, vi skal join? Hallo, du har jo ikke inviteret mig. Det kan man sgu da ikke bare. Jo, jeg vandt casinobilen i går. Hvem spiller med, der vandt den? Eller ikke i går. Nå, jeg kunne du sige, jeg vandt den? Det er sådan første gang, jeg spillede i sådan her 40 år, og så vinder jeg bare. Det er bare 100. Hvad fuck siger du? Du skal have respekt, Thomas. Nice. Så vi lader sig. Nej. Jo, så vi lader sig. Årh, den pynter bare i min garage, mand. Jeg skal til at bruge 270 kroner på en antivirus. Hvorfor? Fordi at min mor, hun har ikke noget kort til at klippe den og sådan noget. Bulldog. Nå, men Tom, hvorfor må du ikke skifte til vores skole? Fordi at jeg skifter, det kan jeg spændende. Bare sig alle dine venner, at du begyndte at snakke med de fleste fra din klasse, og de er alle sammen kendt. Det er da godt. Hvorfor gider lort ikke skrive noget ind? Kort nu. Thomas, nu tager du bare stille, kommer. Er vi enige, bror da? Moon chapter, moon chapter. Jo, har du spurgt hende? Men du kan jo ikke komme ind på nogle andre skoler, Tom. Jeg er tæt på grund af. Nej, på grund af den tætteste på, du er, det er jo den. Jamen, det er sgu da lige meget, hvor tæt på de er, din klunk. Nej, det er det så ikke, bror. Jo, det er. Jeg spurgte min lærer, da I så sagde de, at det kommer ind på, hvor man bor på skole. Jeg kan sagtens også komme ind på Grønnevang og sådan noget, men det kigger jeg bare ikke. Kom lige ind på vores skolebog. Hvad? Kom lige ind på vores. Jamen, jeg må ikke for min mor. Hvorfor? Fordi at jeg skiftede på grund af, at jeg havde problemer der. Men det var, de problemer, jeg havde, det var bare Ida og Malou. Hvor de jo begge skiftet nu? Er de begge skiftet? Ja. Yes! For længst. Så du hvad, Brian? Jamen, Ida er ikke, men hun er ikke irriterende. Nå. Hun har faktisk fået sit liv. Hun har fået nogle veninder, sådan. Nej, du flækker hele tiden. Sig det lige til din mor, så. Ja, men så. Hvad fuck, jeg kan ikke se det her nu. Nå, Tom, jeg svarer, hvis du starter ikke, jeg svarer det. Men hvis du starter ikke B, så er du nok lidt det fucked. Ja, jeg ved det. Du kan B, det kun taberne, ikke? Vent lige. Hvilken klasse går ham der, Axel i? Hvem er Axel? Pandora? Ja. Yeah. Han går i B. Hvorfor? Er han sindssyg? Nej. Hvorfor? Sikker? Ja. Hvad fuck? Jeg har sgu da ikke indtast dit CVR-nummer. Nej, jeg sgu da. Nå jo, det er jeg sgu da. Bo, jeg sidder lige fast, bro. Varmbrød. Jeg sidder fast på det. Ja. Jo, hvordan rykker man en bil, sådan? Man kan jo ikke rigtig. Hvorfor kan den bare lige en halv minut.
Jeg har en lasergun. Kommer du, brate? Hvor fuck du langt væk, brate? Bro, du er inde i city, bro! Haha, bro, det der kommer til at tage 100 år, bro. Sikker? Bare put vapor, bro. Min bil, bro. Og det er min casino-bil. Skal jeg så ikke bare springe? Hvad? Vi har... Gutter, ved I, hvordan man gør sådan, så man faktisk får beskeder, når Snapchat skriver til en? Sådan, når nogen får Snapchat skriver. Hvordan? Jamen, sådan, når de skriver, jeg får ikke... Jamen, hvordan gør du det? Velkommen. Ja. Ja. Jeg kan ikke alligevel. Kan ikke hvad? Kan ikke hvad? Der står ikke noget, der hedder notifikationer. Hvorhen? Jamen i midten, hvor? Ha? Altså sådan, hvor? I settings, eller hvor? Ja? Altså sådan, jeg går ind på min profil, og så op i højre hjørne settings, ikke? Ja. Ja, så står der nyt. Nå. Ja. Og så hvad? Notifikationer. Nå. Og så skal jeg bare lige finde Snapchat. Chill med Snapchat i. Ja. Tæller notifikationer. Baneform. Vil varne, men den kommer ikke op, men der står den til, Victor. Jamen det er der sgu også, men den kommer sgu da ikke op. Din fede Nigerian. Du er der sgu da ikke, din dum. Jamen på, så mister jeg sgu da min... Jeg kommer nu, din daddy. Bro, jeg dør, brate! Jeg dør! Jeg svær at dør! Kom lige ned og hjælp mig, bror! Kom lige ned og hjælp mig! Jeg mener, kom lige ned og hjælp mig! Kom lige ned og fucking hjælp mig! Jeg kommer ned nu. Jeg kommer op nu. Hvad det der, bro? Hvad det for en bus? Skal jeg skyde dig? Skal jeg skyde dig, din nigger? Så kom. Hop ud af den, jeg er med at skyde, hop ud af den. Hop fucking ud. Gå ned på knæ, din dum kælling. Ja, lad os jo, skyd ikke, din nigger. Der er ikke engang nogen skud, bro. Hvad fuck siger du, din dum nigger, man? Jo, hej, men lige nogen skud.
men jeg har ikke nogen skud. Ew, you don't need to fucking kill me. Eller så, jeg hopper nu. Hvor skal jeg hoppe ind? Hoppe ind bagved. Sådan her? Nej, ikke der, ikke der, ikke der. Okay, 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 rolig, jeg skal lige ud, jeg skal lige ud, sløj, jeg skal lige ud. Din fødende gør. Nej, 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 den kan man sgu da ikke, din fødende gør. Skal vi sådan her? Ja. What in the world? Jeg er ikke den der video. Ah! Fucking fuck. Hvor er sådan her? Ja. Er sådan, vil du bare hoppe ind i den? Så skal jeg jo lige have en bil, jeg kan hoppe derop med. Nå, er der sådan et bestemt sted, hvor man faktisk godt kan? Skyder du mærkeligt? Din fede Nigeria, mand. Det er dig, der kører, din fede hund. Din fede Nigeria, mand. Jeg plaffer dem! Drap dig en, brødte! Jeg fik chaufføren! Ja, prøv. Og jeg vil lige være for! De gør sådan, så jeg kan skyde på. Jeg fik den en. Kom nu, vi lader din fødende gære, ja, mand. Død. Men. Du er så venlig lige. Jeg er snart tilbage. Det er også nu, brødder. Udas? Ja, hvad så? Hej, har I kunne se? Har I kunne se ham, som har siddet i stolen? Nej, hvorfor? Godt. Eller jo, du har sikkert vist dem, at vi ikke kiggede. Du har... Du havde vist dem, men vi havde ikke kigget. Tror jeg ved det, ham. Sugar daddy, daddy. Skal du med i morgen, Tom? Hvorhen? Jeg ved det ikke, hvor skal vi gå hen? Lyngby Storcenter. Hvad vil du lave der? Jeg kan også bare... Jo, hvem er... Lad lige være. Åh, prøv lige at se den her gun, jeg har. Jeg skyder ikke, men prøv at se her. Ja, hvad så? Hvad så? Det er sådan, det gør jeg. Din fede nik. Din fede nipper, mand. Hvad er det? Jeg har sgu da ikke en sniper. Øj, bo, lad lige være med at være busy, bo. Bo, din fede Nigeria, mand! Bare vent. Okay, nu er vi lige. Men jeg skal lige prøve den her gun. Vent i to dage. Hvad hvis lige hvor jeg skyder lige ud? Er det en alien gun? Ja, kom. Stop, stop, stop. Ej, din fede Nigeria, bro. Det var lidt svært igen, altså. Hvis vi ud i, så kom. Ej, mit GTA, det skal opdatere. Aaaaaah! Din fede nækker, kom. Fuck! Har du en sniper, bro? Kom bare, nu er jeg knippe dig. Altså, dø med dig, bro! Hååå! Bro, sniper, bro. Kan man sådan zoome ind med den? Hvad?
Jesus in heaven! Det er den, der først dræber den anden 10 gange. Jeg kan lave sticky bombs. Men Bo, hvordan skifter man gun, bro? Lort, det virker det ikke, gutter. Jamen det... Onika, det er Monika. Gør sådan der. Nej! Hvad brænder? Hey, yo! Boss me for hoes! Jeg vil kun lade dine ægger! Thomas, hvad laver du? Hvad tiergas? Hvad tiergas? Det er lige meget, vi gemmer os i den på langt. Jeg tager tiergas. Ele e o prato. Ah, é tu. Thomas, come on. Hvad skal vi så lave i morgen, bro? Gosh. Gud, at vi kunne tage på... I skøjtehallen? Thomas gider ikke. Gider du, Thomas? Ja, han gider. Tom, man kan ikke høre dig, bro. Man kan ikke høre dig. Jeg ved godt, du ser vildest, men man kan ikke høre dig. What you need, boss? Some wheels? I can bring them round. Kuk. I'll bring it to you. Thomas! Thomas! Nej, vi kan ikke høre dig, vi kan ikke høre dig, bro, mand. Ja, vi... Ej. Nej, vi kan ikke høre. Hvorfor skal jeg have min kæft, Thomas? Kom igen. Hvad skete der? Jeg brændte meget op. Bål, lad mig. Jeg vil gerne prøve noget på dig. Vent. Kom lige her, Ville. Hvor er min pil lige spåret? Kom. Jeg skal lige prøve noget. Lad mig lige prøve at se. Gør det her ondt? Vent. Det er sådan en, gas. Bare lige så stille. Ja, det går sgu ondt. Hvad? Vent. Hvad sker der? Det gør jeg ikke. Okay, hvad med den her? Hold op, vent. Hvor er du? Det er ild, jeg er her. Allo, work, man! Vi skal igennem floden. Hvad med det her? Vent lige. Nej, bro, vent lige, man. Nej, stop! Hold op, det er min krop. Hvordan springer man i lortet, bro? Hjælp mig lige med det. Jeg gør det ikke, men hjælp mig lige. Jamen, hvordan springer man? Nej. Man skal klikke Q eller E. F. Ej, bro. Hvad gør man, bro? Det er ikke højreklik, bro. Det er venstreklik. Nej, det er det heller ikke. Du ved det godt, Bratte. Forsøg på Google. Ah, magt ikke. Kom ind til mig. Bro, jeg dør jo. Hvad? Det er det sjovt. Prøv at komme. Hjælp mig lige op, bro. Hvordan kom du der, bro? Den er titel, jeg har med, når jeg er derhjemme.
Vel, lad mig lige prøve noget. Hvad er det, din bil? Jeg har leget, du skal dodge dem. Det er mig, der betaler alligevel. Men alligevel, du skal lige sidde stille. Kom lige prate. Kom lige sidste gang. Øv. Game. Jo, Thomas, vi kan dybsøst ikke høre dig. Tom, vi kan altså ikke høre dig, bro. Video skal komme til en ende, ikke? Men lav lige tommel op, hvis det er mening, vi ikke kan høre dig. Og lav tommel down, hvis det ikke er. Lige, I så med, og husk... Styrke. Husk.